og tak for din interesse ved den nordiske mytologi. Så den her, det er i vikingetiden, der troede man, at man havde to gudeslægter. De to gudeslægter, det var aserne og de var vanerne. Aserne og vanerne, de lå i evig krig. Og fordi de gjorde det, der besluttede Odin sig til sidst for, at nu måtte det være nok med alt det krigen her. Man kunne lige skal slutte fred. Og for at bevare freden, der kunne man udveksle nogle gidsler. Odin, han mente, han var klog nok selv, så han gik af med klogskatten, han gik af med høner, og han gik af med mimer. Til gengæld, så han er kærlighed inde i sit rige. Og det fik han sandelig også, fordi han fik tre frugtbarhedsguder. Det var Fjord, det var Frej, og det var Freja. Og da han ser Freja, hun kommer svævende ind i hans guderige med det evige forår. Der bliver han grebet af lyst. Her vil have hende. Så han griber hende i ravnens klør her, og klæder sig ud som den smukke ot herovre og forfører hende. Med det resultat, at Freja bliver dybt forelsket i den her gudefigur, der hedder Ot. Men på bryllupsnatten, der forlader han hende. Og Freja, hun taber kærligheden til både guder og til mennesker. Og en kærlighedsgudinde uden kærlighed, den holder ikke en meter. Så Freja, hun må vandre omkring hele jorden, mens hun græder tårer og guld for at lede efter sin tabte kærlighed. Alt det her, det har de fire dværge sat ned i højde og set og hørt. Så da Freja, hun kommer forbi, der træder de frem og siger, Freja, vi kan give dig kærligheden til alt tilbage. I form af en ring, der hedder Bristengarmen, kan du få kærligheden til at have til alt. Det eneste, vi skal have af dig, det er, at vi skal have en nat mere med dig. Og den er Freja helt med på. Så de får virkelig kærligheden at føle her. Alt det her, det har Loke stået herude på sidelinjen og set og hørt. Så her trækker han gardinerne fra til verdens første afsnit af Desperate Housewives. Og så løber han over og sladrer til Odin herovre. Odin, han bliver grøn af jalousi. Han havde jo regnet med, at han bare kunne klæde sig som Ot, når han havde lyst at besøge Freja, når han ville. Og nu hører han, at hun ligger inde med fire dværge. Så han siger til Loke, Loke stjæl kærligheden fra Freja. Og det gør Loke jo. Og da Freja hun vågner om morgenen og ser, at hun har mistet sin kærlighed igen, der ved hun godt, hvem der står bagved det denne gang. Så hun går over til Odin og siger til Odin, Odin, jeg vil have min kærlighed tilbage. Odin siger, det kan du også godt få, min søde ven. Jeg skal bare have de samme ydelser, som du har givet de fire dværge. Og der siger Freja nej. Du har snydt mig en gang. Du skal ikke snyde mig igen. Og så bliver han jo sur, den gamle. Så siger han, det er i orden. Du får kærligheden tilbage til alt. Men så skal du også opleve smerten ved at miste kærligheden. Så derfor får du halvdelen af mit dødsrige. Og det er selvfølgelig derfor, det gør så ondt, når dem, vi elsker, de går bort. Så ved du det.